Og nu vil vi lave en klam mad. Og nu tager vi sandwichskinke. Og hvad kan han nu få? Makrel. Ordentligt dejligt smørt ud. Og hvad tager han så nu? Hvad har han tænkt sig? En sandwichost. Hvad har han så tænkt sig? Måske noget ketchup. Puha. Og hvad med nu? Hvad med noget rød salami? Wow. Nu. Og hvad er det? Det er marmelade. Så kører det. Og hvad er det der? En anden slags pålæg. 2 stykker af dem. Hvad er det nu? En ting tilbage. Og hvad er det? Rummelade. Høj. Yeah, bitch. For helvede. Et tæsk Europa ovenpå. Og et ost. Og ketchup. Ej, mere makrel. Og ketchup. Nej. Syltetøj igen. Ej, hvad har han sagt? Ej, rummelade igen. Og det var lige slutten. Og så skal han tage en bid. Han må ikke spille på højt. Skal vi se om han tør? Lækkert. Ej. Vent. Jeg ser det herhenfra. Kom så. Det smager godt, mand. Gør det. Hvorfor? Det smager godt. Det ser jeg tænder. Jeg sværger, man, det smager godt. Og det var alt for ulækker mad.